synes du om 9. klasse årgangen? Den er fantastisk. Går det godt. De er søde altså. Hvad synes du om Omar? Jeg synes, han var helt genial, og jeg synes, han var helt modig. Og der er mange, der kunne lære rigtig meget af at tænke ligesom ham. Hat schiefe Zähne, der ser nicht gut aus. Ja, det er flot. Pæne briller, tror jeg. Som person. Og som person? Jamen, nu, jeg kender ham jo ikke som personligt, men... sådan noget, det ved jeg sgu ikke, hvad jeg synes om ham. Jeg synes, han er egoistisk. Jeg synes, han var et frygteligt menneske, og en stor psykopat. Jeg ved ikke, jeg har kun negative ting. Nej, han er ikke så tøjt. Hvornår har du sidst haft sex? I 9. klasse, tror jeg. Mange år siden, det kan jeg jo ikke huske. I påskeferien. Et kvarter siden, tænker jeg, på lærernes toiletter. I Christine, faktisk. 1996. Das verstehe ich nicht. Det var i 2005. Første gang som 12-årig. Okay. Oh, det er 3 år siden. Har du nogensinde mobbet en elev? Ja. Og hvad? Ja, nej, nej. Det kan jeg ikke påstå. Kun for sjov. Hvad er der så sket der? Ikke så meget. Ja. Okay. Ja, lige for tiden måske lidt. Ja, hvad der? Ja. Har du tit gjort det? Ja. Ja, det hænder. Det kunne jeg godt få lyst til en gang imellem. Når der er behov for det. Das verstehe ich nicht. Ja, det gør jeg vel. Okay. Har du nogensinde tændt på en elev? Okay. I forbindelse med ferie. Ja. Klassisk. Ja. Okay. Det sker jo en gang imellem. Det er rigtig, rigtig dejligt, når man kan det. Nej. Das verstehe ich nicht. Det gør jeg i lørdags. Jeg ser lige der. Tak. Næsten hver dag. Det går alt på vejret. Jeg ved det godt hver dag. Vi bliver lidt våde. Er du tilfreds med dit liv? Nej. Nej, ikke lige nu. Ja, jeg er lidt distræt. Det kommer an på, om jeg får min nattesøvn, tror jeg. Ja, det synes jeg. Das verstehe ich nicht. Okay, det er trist. Det er ærgerligt. Nej. Altid. Bonus! Bo! Kan du en joke? Ja, det kan jeg. Har I hørt den der med flagstangen? Det er også lige meget, den er for lang. Okay. Nå, Det er smukt. Det er smukt, det der. Jeg begynder at tage sådan et mønster. Das verstehe ich nicht.